Det, der har været spændende i højhastighedskomiteens arbejde, har været at være med til at sætte fokus på, at der ligger nogle fantastiske kræfter gemt i teknologien. Og at vi lever lige midt i en tidsalder, hvor teknologiens udvikling giver os ekstra muligheder for at udvikle samfundet som helhed ved at bruge teknologi intelligent. Moore formulerede for mange år siden sin lov om, at teknologien vil fordoble sin kapacitet hver 18. måned, og prisen vil blive halveret, og det samme gælder stort set for båndbredde. Og det betyder jo, at vi nu kan lave programmer og services, som for få år siden ville have kostet en frygtelig masse penge. Det betyder, at man egentlig har flyttet demokratien og ansvaret for udviklingen ud til brugerne, og den udvikling vil jeg gerne være med til at understøtte. Så derfor har det været mit fokus i udvalgets arbejde at kigge på, at brugerne, og det vil altså både private og firmaerne, at de får endnu bedre muligheder for at få mere båndbredde. Nogle kalder det cloud computing, og det har mange ansigter. Og det er også noget af det, som jeg lægger meget vægt på, at man får mulighed for at flytte datakraft hen i centre, således at de mennesker og institutioner, der har haft mindre datakraft til rådighed, det er for eksempel sådan noget som uddannelsesinstitutioner, at de bruger den øgede kraft i nettene til at kunne samle deres computer og give mere computingkraft til undervisningssystemet og uddannelserne i helhed.